Morten, de sidste 4 måneder, der har du været FCD-spiller. Hvordan har det været? Jamen, det har været super sjovt. Lidt en omvæltning fra serie 3 til Jyllandsserien og nu Danmarksserien. Så ja, det har været sjovt. Hvordan tænker du så om dine præstationer? Er du overrasket? På en måde overrasket, men det er altid sjovt at præstere, og så få skåret en masse mål. Det er dejligt. Lad mig høre, hvordan det var at være spiller sidste sæson med først er du ny spiller, og du scorer en masse mål, og så sluttede jeg af med at rykke op. Hvordan var det? Det var en super god start, jeg fik herude. Jeg blev taget godt imod af alle gutterne her. Så får jeg prikket en del mål ind. Pisse fedt, og slutte af med en oprykning til Danmarksserien. Det er perfekt. Hvordan ser du dine muligheder for spilletid og måske en fast plads i startopstillingen i den her sæson? Jamen, jeg ser okay muligheder i det, i en startopstilling, og håber selvfølgelig også på at score mål i Danmarksserien, selvom der er pres på her. Regner du med at score lige så mange som forrige sæson? Jeg håber det. Lørdag, der spiller vi hjemme mod Vartensborg på HSM Arena. Er du klar til kampen, og tror du, du kommer til at score? Ja, jeg føler mig klar, og selvfølgelig håber jeg altid på at score et par mål. Tak.